Da jeg var lille, der vandt jeg en konkurrence, hvor jeg skulle tegne Haribo lakridsfigurer. Anden præmie vandt jeg, og der havde min mor så dækket op i musenmalede skåle og kakao på den fine gamle kande, så der kunne jeg så se, at der var noget, der skulle fejres. Ideen til det musenmalede opstod, mens jeg var studerende på designskolen, hvor jeg skulle lave et eksperimenterende projekt om dekoration. Og jeg legede med mønstret og havde egentlig altid selv været rigtig glad for mønstret og haft det hjemme, hvor jeg voksede op med det, som min mor har haft det fra sin mor. Så jeg arbejdede med det og lavede en masse eksperimenter, og så blev Musen Mega var så en af de her eksperimenter. Det, der tiltaler mig ved Mega Musel, er, at det i modsætning til det muselmalet, som jo er meget symmetrisk opbygget, så er det her meget asymmetrisk, det vil sige, at der er nogle hvide områder, og det er ret flot og anrettet mad på, og det bliver sådan mere dynamisk og også ret flot kombineret med det gamle muselmalet. Så der er noget kontrast, og alligevel så har det den samme fortælling. I begyndelsen var vandene ret delte. Det blev meget forskelligt modtaget. Der var nogen, der sagde, at fordi du tror, jeg trænger til briller. Men nu er det jo så blevet en kæmpe succes, så det var jo heldigt, at jeg alligevel fik lov at få et liv. Jeg hedder Karen Kegård Larsen, jeg er keramiker og kunstneren bag Blå Mega Riflet.